God aften. Klokken er 10:08. Den vil ikke rigtig vende nu, den her. Yes, jeg står her også med hovedet nede i mit keyboard. Jeg ved ikke, hvorfor den drejer og sådan der. Det er så ulempe med det her pocketkamera, det er, at den drejer alle mulige mærkelige steder rundt. Man skal hele tiden sådan, for eksempel nu skal jeg vise, hvor klokken er, så skal jeg lige rette linsen. Den er 10 minutter over 8. Jeg er ved at være færdig med episode 10 af den her, All of Us are Dead. Den er skam meget god, men nu har jeg kigget på 11 timer på sådan nogle teenage-zombier. Men den er også lidt gribet, altså det hele er sådan en high-tech gymnasium, der bliver ramt, og 1000 elever jo, og så de er kæmpe der jo i episode 10, de er en lille rest overlevende her, som blev fanget ned i gymnastiksalen, så de bundet de inde i den der cirkel med sådan nogle holder til bolde, og dem der udenom, det er zombier, så det er sådan et sidste desperat besøg for at komme ud, ikke besøg, forsøg. Fordi de har været fanget inde i sådan et redskabsrum. Så jeg synes lige gud at tage et glas cola. Så, men jeg fik sortet mit modem i dag. Så det er jeg glad for. Der var en tekniker, tog en lille halv times tid. Og fordi jeg fik skiftet noget her på en tændboksen, fik jeg skiftet et eller andet, sådan understøtter op til 1000 megabits. Så der er for sat et eller andet en der, som også er lavet. Plus hun opgraderede min wifi til, at jeg kan straks, altså ændre til 1000 megabits, så kan jeg gøre det. Jeg kan få 1000 megabit tre gange hurtigere. Tre gange hurtigere hastighed for kun 50 kroner om måned. Men det gør jeg altså ikke nu, fordi jeg har brug for de ekstra penge. Det er jo helt det, der er problemet nu, at jeg ikke har nok penge tilbage efter mine regninger. Jeg har en været inde og kigge, om jeg kunne sætte hastigheden ned. Det kan man ikke, fordi der er kun, der er kun 200 megabit eller 1000. Der er ikke noget, der hedder 100 megabit. Man kan ikke bare lige få 50 megabit til 100 kroner om måneden eller sådan noget. De har ikke sådan en discounts, lave, så man bare lige kan gå på sin netbank og sætte et Netflix og sådan noget. Det er fordi, de har masser af båndbredt, de vil have pengene. De vil ikke lave sådan en lille 25 megabit til 50 kroner om måneden og sådan noget. Det er de altså ikke interesseret i. De vil have pengene der. Det er også derfor, priser på de hastigheder, der er sådan meget forskel, at du kan få 5 gange lavere hastighed og spare 50 kroner om måneden. Altså 200 megabit koster 249. Og så 500% hurtigere koster 50 kroner hver måned. Så har de jo lavet priserne sådan, at man nærmest skal være idiot, der ikke at vælge den til 1000 megabit. Det vil være 1000 megabit, der er så rigtig meget. Det er jo helt til en stor virksomhed på 100 mennesker. En stor virksomhed på flere hundrede mennesker kunne bruge 1000 megabit til deres kontorsystem. Så det er så meget, for mig bruger man altså ikke, når man bor længe der. Det er meget båndbredt, jo, men det kan jeg jo gøre en gang. Men det synes jeg ikke, jeg skulle gøre, fordi det er 1.500 kroner mere om måneden. Yes, men det her er sådan en Netflix-video. Vi kan nå at gøre den lidt kort nu. Men klokken er så 7:45 her. Jeg synes, den er god. Det er de. De er jo rigtig, rigtig flot blade jo. Men jeg forstår jo ikke et eneste ord koreansk. Jeg skynder at stoppe videoen inden 5 minutter. Nu har den låst på min lampe her. Vi kan ikke nå det, fordi jeg skal bruge meget tid på linsen her.